Ja, og så har vi noget om partierne og deres vælgere. Og vi har en problemformulering, der hedder, hvilke tendenser er der inden for vælgeradfærd, og hvordan har disse udviklet sig. Og så har vi vores første underspørgsmål, der hedder, hvilke tendenser ser man inden for vælgeradfærd. Og vælgeradfærd, det er den måde, hvorpå borgerne de stemmer til et folketingsvalg. Hvorvidt de vælger at stemme på forskellige partier, hvilke partier de vælger at stemme på, og hvilke kandidater inden for de partier, de vælger at stemme på. Og i Danmark og de andre vesteuropæiske lande er der sket en voldsom stigning i økonomi, hvilket har medført en stigende grad af marginalvælgere. Ja, og den stigende grad af marginalvælgere, det er simpelthen også en tendens inden for vælgeradfærden, hvor vi netop ser, at der er kommet flere marginalvælgere frem for tidligere kernevælgere, hvilket resulterer i, at vi stemmer mere forskelligt fra valg til valg, samtidig med, at der sker flere partihop. Og marginalvælgerne er nemlig beskrevet ved at stemme efter partiernes holdninger til enkeltsager, i stedet for som kernevælgeren at stemme på partiernes ideologiske grundholdninger. Ja, og så er der en anden vigtig faktor inden for vælgeradfærden, det er en stigende grad af medialisering, fordi at medierne, de spiller en kæmpe rolle inden for politik, og især op mod valgene, fordi at medierne, det har ligesom den rolle, at de formidler politikernes holdninger og politik til borgerne, og derfor er det meget vigtigt for politikerne at ligesom komme i medierne op mod valget. Og en ny tendens inden for vælgeradfærden, det er også, at politikerne, de skal ikke bare være dygtige, men de skal også have et rigtig godt ry i blandt folket. Okay, og vores næste underspørgsmål, det hedder, er medierne vigtige for vælgeradfærden? Og man kan sige helt tilbage fra den franske revolution, der blev demokratiet i Danmark og i Europa delt op i 3 instanser, der skal kontrollere hinanden. Og det var de 3 magter, det var den lovgivende magt, den dømmende og den udøvende magt. Men man kan sige, at i det moderne informationssamfund, der er der kommet en ny magt, som netop er medierne. Man kalder derfor medierne for den fjerde statsmagt. Ja, og fordi at det er jo medierne, som sætter den her, altså formidler politikernes politik ud til borgerne, så har de jo på den måde en vigtig rolle inden for vælgeradfærden. Fordi politikerne, de ønsker at komme i medierne, og dermed så kan medierne sætte den her dagsorden for, hvad der skal være på dagsordenen inden for politik. Og på den måde, så spiller medierne en stor rolle i forhold til politik og vælgeradfærden. Men det skal dog siges, at medierne, de har kun indflydelse på, hvad der skal komme op, og hvad der skal være på dagsordenen, men de har ingen indflydelse på lovforslag og bestemme på den måde. Ja, og medierne, de er som sagt den fjerde statsmagt. Og de har til rolle, ligesom de andre 3 statsmagter, at de skal holde øje med hinanden. Men for medierne der fungerer det egentlig ikke som om, at de andre også skal holde øje med dem, men medierne de skal kun holde øje med de andre. Og derfor kalder man medierne de bliver sammenlignet med at være en vagthund i samfundet. For medierne, de skal for eksempel tage ting til debat, hvis der er noget lusket eller fusket i samfundet, så de skal tage det op til debat og få bragt ud til folket. Og netop tage stilling til problemet. Og man kan se som i bilag 4 i vores artikler, det vi har markeret med gult her, der citerer journalister lever af at holde øje med magthaverne i samfundet, hvilket netop viser, at mediernes job er at holde øje med de andre 3 magter. Og som sagt, så politikerne, de bruger jo medierne til at nå ud og ligesom at røre folket. Og så det er jo vigtigt for politikerne, at de har et godt ry. Og en af de ting, de kan gøre for at få et bedre ry, det er for eksempel at tage ud til en børnehave. Og så skal de sørge for, at der er medier til stede, som kan sende det i tv'et og andre medier, så folk kan se, at politikerne rent faktisk gør noget for deres sag. Som der også citeres i teksten i mediernes valgkamp, eller i medierne mod politikere, hvor der står, vi er spindoktorer og rådgiver bruger politikere og medierne til at få adgang til nogle vælgergrupperinger. Du har altså sagt noget forkert. Det har jeg da ikke. Det har du da. Det har jeg da ikke. Det har du da. Det har jeg da ikke. Det har du da. Det har jeg da ikke. Det har du da. Ja, i det moderne samfund, så ser man også, at det ikke er det politi, der fører den bedste politik, og har de dygtigste politikere, der får flest stemmer. Det er selvfølgelig en vigtig rolle, men det er ikke afgørende. Det er netop også vigtigt,
eller det blev vigtigere og vigtigere de seneste år med, for politikerne at have et godt ry og have en god personlighed, for det er borgerne også begyndt at synes vigtigt. Så derfor ser man for eksempel, som vi ser i bilag 3, at det har en indflydelse om borgeren det er, eller om kandidaten. Det er en person, som folk har lyst til at dele en øl med. Man kan også sige, at for eksempel det med, at de skal have populær styr på hjemmefronten. Der kan jeg tage et eksempel, som man så med Helle Thorning for 1 år eller 2 siden, hvor at der var en lille skattesag kørende på hendes mand, hvilket satte hende i meget modgang. Så derfor så er det vigtigt for partierne og politikerne at have fokus på ud over politik på deres privatliv. Det skal lige siges, at vores tredje spørgsmål det lyder på, hvorfor sætter partierne og politikerne deres fokuspunkter, som de gør? Ja. Men man kan sige, det er også vigtigt for politikerne og for partierne, at de er gode til at ligesom formidle deres politik ud til samfundet og ud til borgerne på en simpel måde, så at borgerne de kan ligesom forstå politikken. Ligesom vi så i udsendelsen med Mogens Lykketoft, kan man se, at det er utroligt vigtigt, da borgerne de skal kunne forstå politikken ordentligt. Og politikerne og partierne, de er også nødt til at sætte deres fokuspunkter efter, hvordan samfundet det ændrer sig hele tiden. Fordi som man kan se i bilag 2, så har vi en voksen middelklasse i Danmark, og altså er der flere, som får en bedre uddannelse, en længere uddannelse i Danmark, hvilket betyder, at politikerne de er også nødt til at sætte deres fokuspunkter efter middelklassen, for ligesom at opnå højst muligt antal stemmer. Og så i takt med, at der bliver flere og flere marginalvælgere, så skal partierne også, de skal også have fokus på at have en bredere værdipolitik, for ligesom hele tiden at kunne følge op på vælgernes interesser. Det næste underspørgsmål, det hedder, hvorfor er den røde regering gået så meget tilbage efter valget? Og her vil jeg starte med at komme med et lille citat fra bilag 1, som siger: men stiller man alle de beslutninger op på en lang række, vil helhedsindtrykket for mange være et parti, som er bange for deres egen skygge, og at Socialdemokraterne er et parti, som er fanget i sit eget opspænd. Ja, det er et citat, der viser, at det er meget af det, som Socialdemokratiet kommer med der. Det er simpelthen bare tom luft. Og man kan sige, at det er en fejl, de lavede op til deres sidste valg, hvor de lavede en masse valgløfter, men hvor de så ikke har kunnet overholde mange af dem. Og det er sådan noget, som de kommer til at tage rigtig mange stemmer på, fordi at folk de gider ikke stemme på dem igennem, hvis nu hvor de ikke kan finde ud af at holde deres løfter. Og så lige i forlængelse med det før, så har vi endnu et citat fra artiklen med Barselssagen, afslører S-strategi for valgkampen, som lyder på: Socialdemokraterne kom for skade at love en række traditionelle røde sælger som kvindekvoter, købesex og mandebarsel, som partiet i dag vurderer ikke giver mening at gennemføre, men som der kan hentes flertal for. Og det er så tydeligt at se her, der er jo endnu et løftebrud, fordi at som artiklen siger, så vælger de jo så at lukke barselssagen ned igen, og det holder jo ikke. Og som man kan se her i bilag 5, så er rød regering, deres vælger, deres stemmeantal faldet drastisk siden folketingsvalget i 2011, og det skal sige, det er 2013 nu. Og man kan se, at i 2011 der havde Socialdemokraterne 24,8% af vælgerne, eller stemmerne, og nu er det helt nede på 19,4%. Vores sidste underspørgsmål hedder: udfylder medierne den rolle, som de bør i nutidens samfund? Og man kan sige, at man siger faktisk, at medierne de bliver kaldt for vagthunden i samfundet. Og det siger man i og med, at medierne de netop har den rolle i samfundet, at de skal kontrollere de 3 andre statsmagter, altså den lovgivende, udøvende og dømmende. Men spørgsmålet det er så, om medierne de overhovedet overholder deres rolle som vagthund, eller om de er blevet til politikernes skødehund. Vi har så et eksempel med en, der hedder Niels Vestberg,
Han har været ansat på Ekstrabladet i 25 år som journalist og som redaktionschef. Og han valgte så at stoppe her sidste år, fordi han ikke mente, at Ekstrabladet de opførte sig som den vagthund, de skulle være. Og som den vagthund, som de egentlig burde være. Han mener mere, at de er blevet sådan, som en skødehund. Men altså, spørgsmålet om medierne, de udfylder deres rolle som vagthund, den kan man diskutere til al evighed. Men vores holdning til det er, at medierne spiller deres rolle som vagthund ordentligt, og som man kan se, fordi medierne, de bliver jo betragtet som værende den her fjerde rolle i statsmagten. Vi går efter guldet, når vi mosler ned ad Esbjerg Havn som en lystfisk hosler.